er Tina med fra Salon Clean. Jeg sidder her i dag, fordi jeg skal lære jer lidt om at glatte jeres eget hår derhjemme. Så det jeg starter med, det er, at jeg deler håret fra i 3 sektioner. Eventuelt 4, hvis du har rigtig meget hår. Så du starter med at dele toppen af først. Sætter en klemme eller 2. Deler fra øre til øre. Og så ser det sådan her ud. Så gør du det, inden du glatter. Altid kom eventuelt en serum eller en spray i for at beskytte mod bladhjerner, og det bruger jeg så for GHD. Og det er en 2-punkt. Brug en kam i stedet for at bruge dine hænder. Det er meget bedre, det bliver et pænere resultat i sidste ende. Så gør du det, at du deler håret frem i 2 sektioner. Og så tager du egentlig bare med kammen og kører bladhjernet. Altid kammen foran fladhjernet. Og den anden. Så tager du næste sektion og slipper fri. Igen spray med beskyttelse. Igen tage håret frem og glat det på den måde. Til sidst tager du toppen fra. Og igen protector. Grunden til at bruge kammen, det er også for at lægge alle de der små fnidehår ned. Det kan du gøre med dine hænder. Sådan der. Slut af med en olie. Så holder du din glatning hele dagen. Og husk at lægge dig og spidser udelukkende. Og så har du et perfekt glattet hår, som du vil have hele dagen. Det var sådan set alt for mig. Jeg håber, vi ses igen. Hej hej!